Og det kan jo godt være, der sidder nogen, der er sure rundt omkring i landet. Men jeg kan så forsikre alle om, at når nu man vælger værter til sådan et stort show som det her, så er det jo ikke tilfældigt. Altså, det er en helt vildt kompliceret proces. Vi lavede det både i 2012. Ja, det lavede jeg lige. Jeg kan da ikke huske dig, Egon. Nej, det kan vi heller ikke. Hvad snakker du om? Jeg var med 2012 sammen med Louise. Var du? Ja, så er det derfor. Jeg kan heller ikke huske det. Du kan holde nu kæft, hvor er det? Men hvem har egentlig kysset mest på Grand Prix? Jeg har kysset mest, fordi jeg har kysset med dig. Og du har kysset. Nå, siger du, kan du ikke huske det? Ja, ind i butikken. Hvor er det godt, I kunne komme. Melodi Grand Prix, det er jo kronjuvelen i Danmarks Radios underholdning. Det er helt afgørende, at vi i år finder de rigtige værter. Det har jo været lidt et omtumlet år. Vi spænder alle sammen livremmen ind. Derfor så ser budgettet sådan her ud. Nå. Jamen, så er I vel værter. Tillykke med det. Spændende. Hvis det sad, var det sådan en video med en lille abe, der ryger på en gris. Ja. Ja, det er simpelthen derfor, I skal trække med os to som værter. Men vi lover jer, vi har gjort os helt vildt umage for at give en god aften. Yes.